Fordi jeg er pisse motiveret rundt på den. Og nu prøver vi lige med dobbelt her. Hvad så? Hvad står? Er vi klar med dobbelt her? Dobbelt! Jeg magter dig ikke. Nu skal du se. Men så er vi slukker. Øj! Kom så, Jeppe. 3. Smil! Er I klar med 3 her? Jeppe, smil. Hvis jeg kan det, så... Cheese. Ah. Det kunne jeg ikke. Med 3, Jeppe. Mads. Okay. Mads, tabte nogen, kan du ikke lide? Igen. Kan man zoome? Dreng, jeg er med på stabler igen. Det var faktisk rimelig... Ja. Kan man zoome? Så stille for os. Nej, det er ikke dig, Simon. Det er jo løgn. Det er Om dig, jo om dig. Nej, det var Rune. Der var en film også. Det er koncentration. Nej! Det er ikke Mads, der skal have den der hele turen, det gør. Rune, vi går ind for integration Det er her. ikke Mads, der skal have den der hele turen. Det er mig, der har tasken, bitches, men Mads skal køre. Ja, man behøver sgu ikke en taske på at have den der. Morgen havde ikke nogen taske.